Yes. Jeg vil nu tegne op lige om lidt det område på 3x3 meter, det vil sige 9 kvadratmeter, hvor at vi vil lave en artsbestemmelse for at se, hvilke urter der er på dette område. For at lave en artsbestemmelse benytter vi det område, vi ligesom har afmålet. Og inden for det område, der laver vi en artsliste, hvor vi skriver de arter, der ligesom er på bunden her, som vi kan se i urtelaget. I urtelaget har vi allerede fundet anemone, lærkespor, græs, lillerøn, bregning og en eksplante. Og så tænker I nok, hvad er eksplante? Jo, eksplante er en plante, som vi ikke kunne identificere, og derfor har vi kaldt den X for at undersøge den nærmere hjemme på studiet.